Nej, ikke. Jeg vil smule i seng nu. What? Tjek. Mit hype del. Type det alt, eller forstår det lige nu. Jeg har lovet Jens, jeg vil vente til i morgen med at gå ind i The Dark Portal. Og hvis jeg bliver op nu, så går jeg ind i The Dark Portal. Yes. Hype. Jeg kan ikke lade. Jamen, ja, når jeg står her sammen med alle de folk der, altså det er jo bare for the horde, virkelig. Og der er ikke en eneste alliance. Det er lidt sødt. Det her, det er jo... Lagt det. Det er jo en drøm, der kommer her. Der er mere end 40 mands raid her. Vi raider over The Dark Portal. Og jeg ville gerne være en del af det, men jeg gør det i morgen. Jeg er en del af det, altså jeg laver noget footage af det. Men skal jeg være ærlig? Jeg ved ikke, om I kommer til at komme ind i aften. Jeg håber på jeres vegne. Ja, jeg håber, at I gør. Men I ved også godt, der er en chance for, at queue den bliver så fucking lang. Vi har jo synes, vi er ude klokken 12. Nå, de har bare tweetet, at I ikke bliver smidt ud. Men chancen for at blive disconnected, den ved jeg, den er stor. Min computer kan ikke se alle de characters, der er på tør med. Den kan ikke lukke mig som på en gang. Det ikke det? Nej, altså, den kan ikke bevise så mange på en gang. Jeg vil heller ikke vise dem alle sammen på en gang. Er flere crush bare i det her måde her. Ja. Altså, når jeg flyver rundt, så kan jeg se, at der spawner nye, og så andre, der forsvinder. Det er det samme med mig. Ja, det er helt omfattende. Det er fordi, du bevæger dig ind i forskellige crossrooms. Min er vi kun Termil, jo. Og den tak. Nå, det er vildt det her. Der er en, der flyver på Invincible. Altså her, det er muligheden for at se alle de fede mauls. Ja, men jeg synes sgu da, så mange af jeg har set så mange gange, altså. Her er der en, der får Proto Break. Og har der flashbacks. Jeg smider lige et screenshot ind, hvor jeg kigger nedefra og så op, og så skriver, og så lægger jeg ind på hjemmesiden, hvor jeg skriver, the hype is real. Jeg kan slet ikke mærke, at der står så mange mennesker. Jeg ligger på min FPS på... Ej, jeg ligger så godt kun på 33 lige nu, sagde. Men jeg kan ikke mærke det, når jeg flyver rundt. Ej, når man kommer op i luften, så kan man ikke mærke det. Jeg flyver faktisk helt ned i jorden lige nu. Ja, altså sådan rimelig langt ned. Ja. Nå, dreng, jeg bliver nødt til at lukke nu. Det kan ikke være anderledes. Nej, det er bare ånden. Vi skal nok ikke fordi jeg ikke vil starte med det. Men ja, det er jeg heller ikke mere. Nej, det er ikke fordi jeg ikke vil det mere, men... Ja, lige præcis. Ej, hvor jeg hader jer lige nu, at I skal spille det. Ja, det er team, lykke, det her. Ja, jeg ved godt, jeg bliver nødt til at gå ind og sove. Ja, ej, men det er så lavligt. Ja. Nå. Jeg vil lade være forsøge at lade være at være pigetur, så. Der er en her, der har Realm First level 90 mage. Okay. Men ved du hvad, dreng? Vi ses i morgen. Ja, yes. Måske. Vi ses. Ja, hey. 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 Fuck, nu kommer der Realm First achievements af. Der er både Realm First, Garrus Hellscream 25 players Heroic. First Damage også, vi er. Oh, der kom sgu en World First der. Hold da kæft, World First level 90 Monk. Er der en, der snakker noget om, at World First achievement er forsvundet? Eller Realm First achievement, de ikke er der? Ja, det er de også. De er ikke mere. What? Så kan jeg lige så godt gå i seng. Ja, hvis det er det, man vil, så... Easy. Jeg sagde Nikolas ikke med. Det er...
Throne of the Four Winds, den godt platform. Det er Lasse. Hvad for nu? Four Winds, den vi løg rundt. Nå. Man er ikke solo, for